224.000 mails, timevis af aflytninger, 39 retsmøder og et offentligt udbud på 1 milliard kroner. Det er over 3 år siden, at Nordens største IT-leverandør, Atea, blev politianmeldt for at bestikke medarbejdere i Region Sjælland. 53 millioner på 3 år ifølge en rapport fra PricewaterhouseCoopers købte Region Sjælland fra 2012 til oktober 2015 IT-udstyr fra Atea for 693 millioner kroner. At den blev 45 millioner kroner direkte overført til konto 2840. Men også tilbagebetalinger til regionen endte på konto 2840. I alt 53 millioner kroner er i perioden overført til regionen. Ifølge rapporten er 1,1 millioner kroner fra 2012 til 2015 gået til rejser, middage, messer, gaver og arrangementer. Anmeldelsen handlede om en tur til Dubai, hvor et glødende betalingskort blev brugt på at brænde 400.000 kroner af på luksusmiddage, hotel og overnatninger, massage og Formel 1 på 4,5 dage. Men da politiet ransagede Ateas danske hovedkontor i Ballerup, piblede det frem fra indbakkerne med regninger fra luksuriøse oplevelser, som de tidligere ansatte i Atea og Region Sjælland havde haft sammen. Efter et langtrukket retsforløb på 8 måneder, nærmer sagen sig nu enden, når dommer Nana Blasch i eftermiddag afsiger dom i sagen, hvor 7 tidligere topfolk fra Atea og Region Sjælland foruden selskabet Atea er på anklagebænken for grov bestikkelse. Der var ikke noget underholdning over turen. Ikke andet end formel en, det var 5 timer. En søndag er normalt en fridag for mig, og så vidt jeg husker, var formel en søndag. Anklagemyndigheden kræver 2,5 års fængsel til en tidligere IT-driftschef, mens de øvrige 6 tiltalte kræves fængslet imellem 10 måneder og 1,5 år. De nægter sig alle skyldige. Persongalleriet IT-driftschefen, manden med pengene, det var den centrale IT-driftschef i Region Sjælland, der i 2007 lavede en aftale om at oprette en konto hos det børsnoterede norske selskab, Atea, hvor 1,5% af Region Sjællands køb blev parkeret. Læs også, Atea anklager forklarer hårde krav til fængselsstraffe. Bestikkelse er samfundsskadeligt, siden er kontoen blevet brugt til at købe IT-udstyr til projekter i Region Sjælland. Men også til at betale for et hav af luksusmiddage og luksusrejser til Florida, Rom, Las Vegas og Dubai. Det var udelukkende IT-driftschefen, der havde råderet over kontoen hos Atea. Typisk foregik købene ved, at han skrev en mail til sin kontakt hos Atea, når han skulle bruge penge fra kontoen. Den hemmelige konto 2840 figurerede ikke i Region Sjællands regnskaber. IT-direktøren, anerkendt IT-mand med dyre interesser, den tidligere IT-direktør i Region Sjælland og senere IT-direktør hos Rigspolitiet, havde ikke adgang til den hemmelige konto hos Atea. Men han har nydt godt af aftalen, der blandt andet har finansieret middage på nogle af landets fineste restauranter, givet ham IT-udstyr, dyre julegaver og en rejse til Las Vegas i 2009 og til Dubai i 2014. Også, Atea-sagen, topfolk kunne boldre sig for millionbeløb på hemmelig kontorejsen til Dubai, er ikke mindst interessant, fordi IT-direktøren på det tidspunkt slet ikke arbejdede i Region Sjælland. I retssagen fortalte IT-direktøren, at anledningen til Dubai-rejsen var et farvel og tak for godt samarbejde. En ansat hos Region Sjælland fik sammen med sin ægtefælle i 2014 en middag på restaurant Mash i København og efterfølgende champagne på Nyhavns Caféen.
Pris 2.934 kroner. Foto Liselotte Sabro. Copyright Scanpix. Udover IT-direktørens skift til Rigspolitiet var de tre medrejsende fra ATA ved at stifte et nyt selskab og dermed på vej ud af ATA. IT-direktøren er tiltalt for at modtage bestikkelse og for underslæb for i alt 174.363 kroner. Konstitueret IT-direktør og de mange restauranter den senere konstitueret IT-direktør er tiltalt for bestikkelse blandt andet i forbindelse med en privat middag med hans hustru på Den Røde Kotta i Klampenborg og på Søllerød Kro i Holte. IT-direktøren var desuden med på en luksuspræget rejse til Dubai i 2012, som kostede 220.000 kroner. Den konstituerede IT-direktør var blandt andet på Den Røde Kotta i Klampenborg for penge, som Region Sjælland havde til gode hos at tage. Foto Linda Kastrup. Copyright Scanpix. ATA's salgsdirektør, han godkendte og rejste med salgsdirektøren i ATA Danmark og medstifter af det konkurrerende selskab 3AIT. Deltog på en lang række rejser og skulle godkende alle udgifter på den hemmelige konto 2840, der oversteg 100.000 kroner. Læs også ATA-sagen. Offentligt ansattes luksustur skulle gå under radaren. Jeg må kalde det et gummistempel. Det var en stor forretning, vi drev med et hav af e-mails og invitationer dagligt. Jeg havde nogle dygtige folk ansat, og jeg havde fuld tillid til, at de håndterede det på fornuftig vis, sagde salgsdirektøren under sin forklaring. Har ifølge politiet modtaget gaver for 81.755 kroner. Koncernchef i ATA, chefen og aftalen arbejdede som koncernchef i ATA's hovedkontor i Norge, indtil han stoppede og stiftede det konkurrerende 3AIT, som havde set sig varm på et IT-udbud fra Region Sjælland, der ifølge udsagn i retten havde en værdi på over 1 milliard kroner. Læs også, at ATA topper som hemmelig konto, vi har ikke forsøgt at skjule noget lavet i 2007 aftalen med IT-driftschefen fra Region Sjælland om at tilbageholde regionens penge på en konto hos ATA. Han har selv afvist sit kendskab til den såkaldte konto 2840. Jeg hørte første gang om konto 2840, da jeg blev varetægtsfængslet. Indtil der var det postnummeret i Holte, har han sagt i retten. Er tiltalt for underslæb og bestikkelse for 136.000 kroner. Salgschef i ATA, manden med forbindelsen havde ansvaret for ATA's største kunde i Danmark, Region Sjælland. Har den rolle planlagt og deltaget på en betragtelig del af de rejser og middage, som sagen kredser om. I sin forklaring i retten fortalte han, at sagen har taget hårdt på ham og hans familie. Jeg har været varetægtsfængslet i 5 uger. Min læge mener, jeg har posttraumatisk stress, og det er gået ud over min hukommelse. Nogle gange kan jeg ikke huske, hvad der skete i går. Det er meget, meget, meget kedeligt, sagde den nu tidligere salgschef fra Nordens største IT-leverandør, ATA. Den tidligere salgschef er tiltalt for underslæb og bestikkelse for 230.000 kroner. Direktør i ATA, den åbenmundede medstifteren af 3AIT og tidligere topchef i ATA har været meget åbenmundet omkring ATA-sagen. Selvom man ifølge politiet har modtaget gaver fra Region Sjælland for 136.000 kroner, mener han ikke, han har gjort noget forkert. Han kaldte det i retten helt almindeligt at invitere forretningsforbindelser, også fra det offentlige, ud til de dyre middage. Læs også ATA-sagen.
Anklager afspiller hemmelige aflytninger blandt andre topfolk fra Kriminalforsorgen, Udenrigsministeriet, Statens IT, Skat, Domstolsstyrelsen, Post Danmark, DSB og Ørsted har ifølge den tidligere ATR-direktør været med ude at spise. Flere af de tiltalte var blandt andet på luksusrestauranten The Paul i Tivoli i København, hvor regningen løb op i knap 20.000 kroner. Foto, Kasper Christoffersen. Copyright Scanpix. Blandt andet var ATR-direktøren med ansatte i regionen Sjælland på den københavnske luksusrestaurant The Paul. Den pågældende middag kostede knap 20.000 kroner. Det har været brugt i årtier. Der er tusindvis af den her slags sammenkomster. Der er intet unormalt i det. Det er en måde til at få forretningen mellem to virksomheder til at fungere bedre. Det at bringe sin ægtefælle med er en tillidserklæring, og det er en måde at få samarbejdet til at glide bedre på, sagde han under sin afhøring. For at holde efterforskningen helt lukket, blev den nu tidligere regionsrådsformand Jens Stenbæk, V., først et stykke inde i forløbet orienteret om, hvad der var foregået blandt hans medarbejdere. Han kalder bestikkelsessagen for et attentat mod regionen. Foto, Niels Ahlmann Olesen. Copyright Scanpix. Selvom navneforbuddet er ophævet, har DR Nyheder valgt ikke at oplyse navnene på de tiltalte, da der endnu ikke er faldet dom i ATR-sagen. ATR-sagen startede i foråret 2015, da Region Sjælland politianmeldte Nordens største IT-leverandør ATR og regionens egne medarbejdere for bestikkelse i forbindelse med et stort IT-udbud på over en halv milliard kroner. Politiet satte gang i telefonaflytninger og indhentede kendelser til en koordineret ransagningsaktion hos 13 personer. 6 af de 7 tiltalte blev anholdt tidligt den 9. juni 2015 og fremstillet i grundlovsforhør i retten i Nykøbing Falster. Tiltalte i den store ATR-sag er fra Region Sjælland, en tidligere IT-direktør, konstitueret IT-direktør og IT-chef, og fra ATR, salgsdirektør, koncernchef, salgschef og direktør. Derudover er ATR som juridisk person tiltalt i sagen. Anklagemyndigheden kræver en bøde til ATR på 60 millioner kroner. Efter en gennemgang af ATR's systemer anholdt politiet den 21. juni 2016 31 offentligt ansatte hos blandt andre DSB, Udenrigsministeriet, Københavns Kommune og Rigspolitiet. I den sag er 2 frikendt, mens har fået domme.